Nu til dags, der vil folk gerne snakke, som om de havde noget at sige. Please. Men der kommer intet ud, når de bevæger deres læber. De har jo ikke noget på nikker, yeah. For når jeg står på Barrasso og bestiller dobbelt espresso, så vil pigerne have min auto, yeah. For det er så ned med min stilo, yeah. Og når jeg er færdig med min live show og et par 100 kalorier, yeah. Så det er godt, at vi er groupies, for jeg kan ikke få nok at smile. Det er derfor jeg smiler over hele 5 øren. Folk blev mundlamme, da jeg kom ind ad døren. Hvad der med dem, kan de ikke score tekst, så må daddy hellere lære dem nogle tricks. Jeg giver så meget, jeg giver så meget af mig selv for tiden, yeah. Og hatten den er flået af for længe siden. Jeg synes at det er dyre rides, hele landet er så nede med mig, men nogle gange tænker jeg, så hører jeg, hvad folket siger. De siger til os, de har brug for et hit nu. De siger til os, de vil have en ny video. Nick og Jay, hvad der med jer, hvor I hen nu? Kom tilbage igen, kom tilbage igen. De siger til os, de har brug for en anden bag. De siger til os, de vil have det værste tilbage. Og jeg kigger på dem og siger, okay, det er ikke noget problem, der markerer endnu en. Det klæder sig blære, så de fleste i landet kan rappe vores vers. De siger helt ærligt Jay, helt ærligt Nick. Hvis det ikke kommer fra jer, det er ikke særlig fedt. No. Vi er stadig på farten, og vi er stadig dem de andre ikke må lege med ligesom Larsen. Nogen kan lide Nick og Jay, andre tænker fuck dem. Men pigerne fortæller mig, jeg har der en Justin. Baby, brug din booty, din dreng er nummer 1 ligesom de gjorde det. Er det for så det godt, at vi er boobies? Groupies. Hvis det ikke kommer fra jer. Kan de ikke score tekst, så må daddy hellere lade dem nogle Daniel, hurtigere! Jeg kan ikke! Jeg kan ikke!